Martin, det blev et 3-målsnederlag til FC Midtjylland i dag. Hvad er dine umiddelbare tanker her efter kampen? Jeg synes, det var en vældig fin hopperkamp. Masser af fight. Stor gave til pigerne i forhold til forsvarspræstationen. Der blev virkelig fightet for det, og det kan vi kun være tilfreds med. På meget, meget højt niveau, synes jeg, vi dækker op. Jeg kan godt finde de mål der til 24, så vi i hvert fald får uafgjort bare på straffekastene, men også generelt i spil. Jeg synes, det er lidt misvisende, når vi scorer 21. Vi kræver rigtig mange fine chancer, og rigtig mange chancer, hvor det er os mod målmanden, hvor det så desværre er deres målmand, der vinder lidt for mange de dueller. Det skal vi selvfølgelig ret til hen ad vejen, men jeg tror, det er ganske naturligt på et nyt ungt hold. Jeg kan godt se, at der kan rettes nogle ting til, og det skal jeg nok få gjort sammen med pigerne. Der var sæsonrekord, eller hvad man kan sige, tilskuerrekord i dag, over 700 tilskuere. Hvad betyder det for jer at have den opbakning på hjemmebane? Jeg synes, det betyder rigtig meget for os. I forhold til, jeg synes også, man beviser, når vi dækker op, at vi giver rigtig, rigtig meget. Der bliver måske ikke lagt så meget tryk på modstanderne og de to neutrale, sådan at vi lige får det sidste, de her tvivlskendelser, der er ikke en i dag. Og der kan vi måske godt lære at lægge lidt mere pres på det. Når vi kommer over broen til det jyske, så bliver der lagt maks pres på, og så får vi ingen skid. Så der kunne vi godt have lidt mere, det kræver lidt det der rutine måske også for dem, der kommer og kigger på, at det er en del af tilskuerne at få lagt maks pres på. Der er en grund til Kiel, de altid vinder på hjemmebane. Martin, vi ser frem mod et par kampe, inden det bliver EHF. Hvad forventer du dig af de sidste par ligakampe, vi har? Jamen, jeg synes, vi har haft sådan step by step et rigtig godt forløb, og jeg er ikke sikker på, at vi kan have forventninger om, vi kan tage til Viborg og så vinde hovedkamp derovre, men vi kan have forventninger om, at vi kan gøre vores maksimale, i hvert fald i forhold til forsvaret. Det må vi gøre lige så godt som i dag. Og så må vi se, om vi kan få scoret lidt flere mål, for så bliver det en stor sejr til Viborg. De scorer rigtig mange mål i øjeblikket. Når vi så kommer derefter, så synes jeg, at vi er kommet op på, vi skal selvfølgelig have en god kamp i Viborg, sådan at vi ligesom kan gå videre derfra og sige, så er vi oppe på et niveau, hvor at dem, der måske har holdene på samme niveau som os selv, dem skal vi så lære at vinde over.